I dag skal jeg fortælle om principper for økologi. Økologisk jordbrug, det er et alternativ til det konventionelle. Det er karakteristisk, at det undgår at bruge kunstgødning og pesticider og kunstige tilsætningsstoffer. Og i stedet for så bygger det på recirkulering af næringsstoffer, en varieret afgrødefølge, fremme af nyttedyr og en skånsom behandling af råvarerne. Men hvorfor er det sådan? Hvorfor ser økologisk jordbrug ud, som det gør? Økologisk jordbrug er ikke kun en protest imod det konventionelle. Det er også et selvstændigt bud på en bæredygtig udvikling i forhold til samfundsinteresser, centrale samfundsinteresser som miljø og dyrevelfærd og natur. Og det er også et voksende internationalt og nationalt marked med økonomiske interesser og forbrugerpræferencer osv. Samtidig så er økologisk jordbrug en kompleks og dynamisk størrelse. Blandt andet på grund af den teknologiske udvikling, både inden for økologisk jordbrug og i jordbruget generelt, og på grund af konkurrencen på markedet med økologiske varer og med konkurrencen med de konventionelle varer. Men hvad er økologisk jordbrug så egentlig, når vi ser på det her komplekse billede, og hvor bevæger det sig hen? Hvordan kan vi som borgere og forbrugere være sikre på, at økologisk jordbrug det kommer til at ligne det konventionelle mere og mere, bare dyrere? Det findes der en række forskellige svar på, og principper er et af svarene, men jeg vil starte et andet sted. Det enkleste svar på, hvorfor økologisk jordbrug ser ud, som det er, det er, at der findes et regelsæt for økologisk jordbrug. Og i dag så bestemmes det regelsæt hovedsageligt i EU. Og producenterne af økologiske varer, de skal have certificeret deres produkter for at kunne sælge dem som økologiske. Man kan sige, at det er en markedsdefinition af, hvad økologisk jordbrug det er. Og det er almindeligt at sige, at økologien er markedsdrevet. Og at den skal være markedsdrevet. Men det var ikke der, det startede. Økologisk jordbrug var oprindeligt det voksede frem som et alternativ til det konventionelle, før der var regler for økologisk jordbrug, og før der var et marked for økologisk jordbrug. I meget store træk, så i begyndelsen af det 19. århundrede, eller i begyndelsen af 1900-tallet, der var fokus på jordfrugtbarhed. Og det var dels noget meget konkrete praksis omkring recirkulering af næringsstoffer og kompostering. Og så var det nogle mere filosofiske idéer om biodynamiske helheder og jorden som en levende organisme. Så i 1960'erne der fik den spirende miljøbevægelse en stor betydning. Og her var fokus især på pesticider, sprøjtegifte og deres effekter på dyr og fugle. Og senere kom også næringsstofforurening og sidenhen energi og klima til at spille en stor rolle. Hvis vi så ser på de seneste årtier, så må man skelne mellem udviklingen i de rige lande, hvor økologisk jordbrug er en markedsbaseret produktion, som udgør et alternativ for forbrugerne. Og her spiller dyrevelfærd en stor rolle, og fødevareskandaler inden for det konventionelle har også spillet en rolle. På den anden side, så i de fattige lande, der er der også en mindre del af certificeret økologisk produktion, der hovedsageligt går til eksport. Men langt hovedparten af den økologiske produktion i de fattige lande, den er ikke certificeret. Det drejer sig om traditionel og agroøkologisk drift, hvor formålet det er at sikre den lokale fødevareforsyning på kort sigt og på lang sigt. Men hvad er økologisk jordbrug så i dag? Er der noget, der samler de meget forskellige former for økologisk drift, vi ser rundt omkring i verden? Ja, det er det faktisk, og her kommer vi til principperne. Økologi det er ikke kun et salgstrik, og det er ikke kun en markedsdrevet produktion, som følger forbrugernes skiftende præferencer. Det er også en bevægelse, der bliver drevet af nogle bestemte værdier.
Og der findes en international organisation, der hedder iForum, som samler økologiske bevægelser fra hele verden. Og det her, den her komplekse figur, den skal illustrere et arbejde, et meget omfattende og langvarigt arbejde, der strakte sig over 2 år, som iForum har udført, hvor de har formuleret grundlæggende principper for økologisk drift. Det var ikke fordi, der ikke var nogen før, men de var ikke så præcise og ikke gode nok. Så. Og der var en lille arbejdsgruppe, hvor der sad repræsentanter fra alle kontinenter på jorden, faktisk bortset fra Antarktis, og hvor jeg selv sad med som ekspert. Og så var der i flere omgange høringer og konsultationer med udvalgte grupper og med alle iForums medlemmer og med lignende organisationer. Og principperne blev endelig vedtaget i 2005 på iForums generalforsamling i Adelaide. Hvorfor, kan man spørge, og det her det er så et billede fra folderen med de økologiske principper. Hvorfor, kan man spørge, hvorfor har iForum brugt al den energi? Hvorfor har de brugt alle de kræfter på at lave de her principper? Og det har de, fordi at økologisk jordbrug som bevægelse har brug for noget at styre efter, hvis den skal overleve som et reelt alternativ. Og her er regler og målsætninger ikke tilstrækkelige, for der er jævnligt brug for at ændre på reglerne. Det kan for eksempel være på grund af tekniske og driftsmæssige innovationer. Det kan være på grund af den generelle udvikling, hvor man ser en stadig øget effektivitet og øget specialisering. Og det kan også være fordi, at man inddrager nye områder i det økologiske, for eksempel produktion af fisk og produktionen af bioenergi. Og når reglerne så skal ændres, og der skal laves nye mål for økologisk jordbrug, så har man brug for at se på de dybere principper og visioner i økologisk jordbrug. Og ifølge iForum, så bygger økologisk jordbrug på 4 principper om sundhed, økologi, retfærdighed og forsigtighed. Og principperne, det er etiske principper. Det vil sige, at de siger noget om, hvad der er den rette måde at dyrke økologisk jordbrug på, og om, hvad der er god økologi. Sundhedsprincippet, det siger, at økologisk jordbrug bør opretholde og forbedre jordens, planternes, dyrenes, menneskenes og planetens sundhed som en udelelig enhed. Og det udtrykker jo en særlig opfattelse af sundhed, der lægger vægt på helhed og integritet. Sundhed, det er ikke blot fravær af sygdom, men det er også at understøtte fysisk og mental, social og økologisk trivsel og immunitet, modstandskraft og regenerering er vigtige kendetegn ved sundhed. Og derfor så bør økologisk jordbrug undgå gødning, pesticider, medicin og tilsætningsstoffer, som kan påvirke sundheden negativt. Økologiprincippet, det siger, at økologisk jordbrug bør bygge på levende økologiske systemer og kredsløb, samarbejde med dem, efterligne dem og hjælpe til at bevare dem. Det betyder, at økologisk jordbrug skal bygge på de lokale økologiske betingelser. Tilførsler udefra, de skal begrænses gennem recirkulering, gennem genbrug og ved at udnytte materialer og energi effektivt. Og den økologiske balance, den skal opnås gennem den måde, man designer sin landbrugsbedrift på, og f.eks. ved at etablere levesteder for nyttedyr og ved at opretholde mangfoldigheden, den genetiske og den landbrugsmæssige mangfoldighed. Retfærdighedsprincippet, det siger, at økologisk jordbrug bør bygge på forhold, der sikrer retfærdighed med hensyn til det fælles miljø og livsmuligheder. Retfærdighed, det er kendetegnet ved ret og rimelighed, respekt, fairness og ansvar for den fælles verden. Både med hensyn til
eller både mellem folk, kan man sige, og med hensyn til andre levende væsener. Det betyder, at økologisk jordbrug det skal bidrage til livskvalitet, det skal bidrage til at sikre fødevaresuverænitet, altså det, at man kan, at man selv kan sikre sin egen fødevareforsyning, og det skal bidrage til at bekæmpe fattigdom. Og retfærdighedsprincippet det siger også, at dyrene skal sikres forhold, der er i overensstemmelse med deres fysiologi, deres naturlige adfærd og trivsel. Forsigtighedsprincippet det siger, at økologisk jordbrug bør drives på en forsigtig og ansvarlig måde for at beskytte både nuværende og fremtidige generationer, deres sundhed og trivsel og for at tage vare på miljøet. På grund af vores ufuldstændige forståelse af økosystemer og af jordbrug, så er det nødvendigt at handle med forsigtighed og omhu. Videnskab det er helt nødvendigt, men videnskab i sig selv det er ikke nok. Økologisk jordbrug det skal forebygge væsentlige risici ved at anvende sådan hensigtsmæssige teknologier og ved at undgå uforudsigelige teknologier, som for eksempel GMO. Og de beslutninger, der træffes, de bør afspejle værdier og behov hos dem, der bliver påvirket af dem, gennem gennemskuelige processer og gennem demokratiske processer. Det er jo nogle prisværdige principper, men de er også meget krævende, og de kan være vanskelige at leve op til i praksis. De fleste forbrugere de er godt klar over, at der er mange mangler og problemer i økologisk jordbrug i at leve op til det ideal. Men de økologiske kerneforbrugere, altså de forbrugere, der køber langt hovedparten af de økologiske produkter, de har tillid til, at de økologiske producenter de gør, hvad de kan, og at det bevæger sig i den rigtige retning. Og det kan være svært at gennemskue, om det passer eller ej, men det, at økologisk jordbrug har nogle etiske principper, som de styrer efter, det kan jo være med til at underbygge den her tillid. Og for forbrugerne, der udgør det at have tillid til økologi, det udgør en drastisk reduktion af kompleksitet, når man skal ud og handle ind. Og forbrugertillid, det er også afgørende for en fortsat vækst på det økologiske marked. Det er således det er klart, at den økologiske bevægelse ser principperne som noget meget væsentligt. Og det kan også være interessant for en forsker som mig at se på sådan en kompleks og dynamisk størrelse og prøve at forstå, hvordan den egentlig forandrer og udvikler sig. Men der er også andre grunde til, at man som forsker bør interessere sig for de økologiske principper. Den første grund kan jeg måske bedst illustrere ved at dykke tilbage i historien igen. For der skete noget i den danske forskning i økologi nogle år før den her proces med iForum, som jeg fortalte om. Midt i 90'erne der begyndte det økologiske jordbrug at vokse kraftigt, og Fødevareministeriet de igangsatte det første sådan egentlige forskningsprogram, der var rettet specielt mod økologisk jordbrug. Og det gav anledning til en række forskningsfilosofiske spørgsmål. Fordi at de her værdier og principper, de er jo helt centrale i økologisk jordbrug. Men hvilken rolle skal de spille i forskningen? Og kan man lave god forskning på et felt, der er så værdiladet, kan man spørge. Jeg vil ikke gå nærmere ind på de spørgsmål, de forskningsfilosofiske spørgsmål, i dag, men nøjes med at sige, at svaret på de spørgsmål, det indebærer, at man som forsker bliver i stand til at arbejde meget tydeligt og eksplicit med værdierne, meget åbent med værdierne i sin forskning. Et
væsentlige spørgsmål i det økologiske forskningsprogram, det var således, hvordan kan man sikre, at den forskning, der støttes, at den er relevant og fremadrettet? Altså forskning er jo langsigtet, og økologisk jordbrug, det forandrer sig. Og når nu forskningen skal ud og faktisk anvendes om 5 eller 10 år, hvordan kan man så være sikker på, at den er relevant for økologisk jordbrug på det tidspunkt? Og konklusionen i den danske økologiforskning der omkring år 2000, det var, at man var faktisk nødt til at prøve at formulere det økologiske værdigrundlag mere præcist. Der var målsætninger før det, men der skete det, at jævnligt så blev målsætningerne ændret, og der blev tilføjet nye målsætninger osv. Så det var ikke sådan et rigtig solidt og entydigt grundlag for at lave fremadrettet forskning. Men der blev lavet tre principper, og den idé og også principperne, de kom så til at udgøre en af de ting, der inspirerede iForum til at lave sit verdensomspændende arbejde med at formulere principper nogle år senere. Så det er den første grund til at interessere sig for principper som forsker, at det simpelthen kan gøre en i stand til at lave bedre forskning og mere fremadrettet forskning i økologisk jordbrug. Og det er for øvrigt stadigvæk tilfældet. Altså i det nye forskningsprogram, som er slået op i år, der står de økologiske principper også som noget helt centralt. Den anden grund er, at den etik og de værdier, der kommer til udtryk i de økologiske principper, de er anderledes end de mere gængse måder og de mere gængse opfattelser, kan man sige. Og det betyder, at når man bruger værdiladede begreber, det vil sige begreber, der siger noget om, hvad der er godt og skidt, som bæredygtighed og naturkvalitet og dyrevelfærd og den slags, så bør man som forsker undersøge, hvad er det egentlig, man mener, eller hvad er det egentlig, der menes med de begreber. Og ofte så menes der ikke det samme i økologisk jordbrug, som der menes i konventionel jordbrug, eller måske andre grupperinger i samfundet. Og jeg vil give tre eksempler. Det første, det handler om dyrevelfærd. Når man kigger på dyrevelfærd, så er der tre sådan grundlæggende forskellige måder at forstå dyrevelfærd på. Den ene er det, at dyrene skal have det godt, og det går på deres oplevelser, deres følelser og deres præferencer. Den anden opfattelse, det er, at dyrene de skal fungere godt. Og det har så at gøre med deres behov og deres kliniske sundhed, altså at de ikke er syge. Og den tredje opfattelse, det går på, at de skal leve et naturligt liv. Så det har noget at gøre med naturlig adfærd og dyrenes integritet. Og det er klart, at det her med et naturligt liv, det er en central opfattelse af dyrevelfærd inden for økologisk jordbrug, der lægger meget vægt på, at dyrene går ude osv. Det betyder ikke, at de andre ikke findes inden for økologisk jordbrug. De er også i spil, men det, at det er et naturligt liv, og det at have et naturligt liv, det spiller så stor en rolle. Det er karakteristisk for økologisk jordbrug. Det andet eksempel, det er om naturkvalitet. Og der kan man skelne mellem to forskellige begreber om natur. Det første, det er det herop, og det bygger på, at den idé, at naturen, det er det, der ikke er os. Altså det, vi ikke har nogen indflydelse på, det er den rigtige natur. Og vi er ikke natur, så at sige. Og hvis man har det udgangspunkt, så kan man jo tillægge enten det ene eller det andet værdi. Så sådan en naturhistorisk opfattelse af god natur, det er den natur, som overhovedet ikke er berørt af mennesker. Som er naturformet og som er oprindelig. Og så den modsatte, hvor man så tillægger det værdi, at det, der er formet af mennesker, og det, der er ordnet, og det, der er kontrolleret, det kan man kalde landmandens gode natur. Så er der en tredje opfattelse af, hvad der er god natur, som bygger på en anden forudsætning, og det er den forudsætning, som man kan kalde økosystemisk, altså at mennesket er en del af naturen, der ikke har den her skarpe skelnen mellem
os og så natur. Og det er så økologens opfattelse af god natur. Det er den natur, der er integreret, der er nær på os, der er frugtbar, og som vi selv kan være med til at berige. Og det er klart, at i økologisk jordbrug, der spiller den her opfattelse af naturkvalitet en dominerende opfattelse. Eller der er den dominerende. I det øvrige samfund, kan man sige, der findes både landmandens gode natur og blandt biologer også meget, rigtig, meget dominerende i samfundet af den her idé om, at den uberørte natur er den gode natur. Så det var det andet eksempel. Det tredje og sidste eksempel, det bygger på en undersøgelse af den globale udvikling af økologisk jordbrug. Og der findes der tre forskellige perspektiver på globalisering og bæredygtig udvikling, og hvordan de hænger sammen. Og den første kan man kalde vækst uden grænser. Her er globaliseringen ikke et problem. Globalisering, det er det, der skaber grundlaget for de frie markedskræfter og dermed for økonomisk vækst. Og man måler bæredygtig udvikling i form af økonomisk vækst, fordi der ligger en antagelse i den her opfattelse om, at man kan substituere forskellige ting, altså man kan substituere naturressourcer med penge og omvendt. Så alt kan regnes i penge, og alt kan byttes med penge, så at sige. Så det er vækst uden grænser. Den anden opfattelse, det er så den, at der er grænser for vækst. Og der mener man, at det økonomiske system, det er afhængigt af et skrøbeligt økologisk system, hvor der er grænser for vækst. Der er grænser for, hvor meget man kan skubbe til et økologisk system. Og det er ikke et problem, hvis man tager hensyn til nogle problemer, altså hvordan man skal fordele eller allokere naturressourcerne, hvor de skal bruges, hvordan man skal fordele udkommet af det, og ikke mindst størrelsen af produktionen, altså skala. Og den her størrelse, hvor stor kan det økonomiske produktionssystem, hvor stor kan det være? Jamen det afhænger af, hvor meget affald økosystemet det kan absorbere, og i hvor høj grad det kan regenerere de ressourcer, man har brug for. Det sidste perspektiv på globalisering og bæredygtig udvikling, det kan man kalde vækst og økologisk uretfærdighed. Det ser ikke udvikling og effektivitet som en løsning, men som en årsag til sociale og økologiske problemer. Her handler handel ikke primært om økonomi, nej, handel handler om, hvad man tager som varer, hvad man tager som noget, der kan handles, og hvad man tager som fællesgoder. Og dermed så er det en strid om økologisk retfærdighed. Er den her ressource, som vi har adgang til, er der nogen, der skal tage rettighederne til den og handle med den, eller ej? Og i det perspektiv, der er globalisering og bæredygtig udvikling primært de riges agenda, og det underminerer i virkeligheden lokale systemer til bæredygtig udnyttelse af det fælles miljø. Og den sidste opfattelse af bæredygtighed spiller en vigtig rolle i økologisk jordbrug, som det også fremgår af retfærdighedsprincippet, som vi snakkede om. Mens at også den her med grænser for vækst er også en central opfattelse. Mens i det omkringliggende samfund, der er det de to første, der er de dominerende opfattelser af, hvad bæredygtighed egentlig er. Så når der skal forskes i økologisk jordbrug, og når vi skal diskutere og vurdere, hvordan økologisk jordbrug kan bidrage til en bæredygtig udvikling, så er det vigtigt for det første, at vi ser på hele pakken. Altså at vi ser på alle de aspekter, som økologisk jordbrug forsøger at tage hensyn til i sine principper. Også selvom der er nogle af dem, vi ikke ved ret meget om, og der er nogle af dem, som er meget vanskelige at måle. Og for det andet, så er det vigtigt at være opmærksom på, at de mål, som samfundet har omkring bæredygtighed og miljø,
at de ofte forstås forskelligt i økologisk jordbrug og i konventionelt jordbrug. Og når man så for eksempel skal sammenligne de samlede effekter, altså hvad er egentlig effekten af økologisk jordbrug i forhold til konventionelt jordbrug, så betyder det noget, hvad for en målestok man bruger til at måle de her effekter, og hvordan den målestok den hænger sammen med principperne for økologisk jordbrug, eller rettere sagt, hvordan den hænger sammen med de forskellige forståelser, der er af bæredygtighed, af dyrevelfærd, af naturkvalitet osv. i henholdsvis økologisk jordbrug og i konventionelt jordbrug eller i samfundet generelt. Og derfor er det vigtigt at interessere sig for principperne for økologisk jordbrug og de værdier og idéer, der ligger bagved. Tak for jeres opmærksomhed.